helt almindelig dag på Kaninbakken. I dag var det søndag, og det betød så, at faren og søsteren skulle ud på deres udflugt. De mødtes så i køkkenet for at diskutere, hvor de skulle gå hen i dag. Nå, min lille Øjesten, hvor vil du så tage hen i dag? Altså far, jeg er altså ligesom bare ligeglad. Altså, kan vi ikke bare tage et sted hen, hvor jeg kan flashe mine patter eller sådan noget? Hvad for noget? Ikke noget. Nå, okay, skal vi så ikke bare tage over til København Orm i dag? Jo, whatever. Så længe han har en pik, altså. Hvad for noget? Ikke noget. Var der nogen, der sagde ikke noget, fordi så skal jeg bare have noget bearnaisesauce uden noget, det vil altså sige uden kartofler og uden bøf og så uden gulerødder. Det er bare rigtig fantastisk med noget bearnaisesauce på sådan i munden, og det er bare godt af det. Men hvad fanden er nu det for noget? Altså, bedstefar, du kan bare få sådan din pik ned i sådan en omgang bearnaisesauce, så kan du bare skære din pik af, og så kan du sætte den op i røven, som der faktisk vil gå ret godt, fordi så har du fået alt det der smørelse fra bearnaisesaucen, så det vil gå rigtig godt ind i røven, og så bagefter kan du tage pikken ud af røven igen, så kan du sutte lidt på den, og så kan du sætte den fast igen, hvis du kan, og så kan du skære den af igen, eventuelt, hvis du har lyst til det igen. Så kan du ellers bare lægge dig til at dø i din egen seng, fordi du bare har druknet i alt det bearnaisesauce, du bare har taget. Altså. Hvad for noget? Nå, ikke noget, far. Nu gik det en meget snæver, stormfuld og hyggelig. Ingenting af det, jeg sagde, passer vej. Det eneste, der var et træ og en slange. Efter at have stået der i lidt over 24 timer, udråbte faren endelig, så er vi her. Så er vi her! Ja, helt sikkert, far. Hvor købte man, altså? Her er der gutter, og der er de store, lækre patter. Der kunne jeg fandme godt knippe. Han ved lige, hvordan man får en pige kan. Er det for noget? Nå, ikke noget, far. For helvede, der er også. Søster Kanin stiger på herr Orm et par minutter, hvor hun så udfucker. Altså, what the fuck, man? Du har hale, pik og anus det samme sted. Hvad er det for noget? Jamen, jeg er en orm for helvede. Jeg har ikke plads til mange andre steder. Hvis jeg placerer det på midten, så knækker jeg midt over. Jeg bliver nødt til at have det i lidt sted. Og så er det faktisk ret sjovt om sommeren, fordi i stedet når jeg pisser og skider og urinerer og alt muligt, og så med det samme, altså bare med forskellige ordbetydninger eller sådan noget, så ligner det hele hinanden på en og samme gang. Ja, okay, Orm, altså whatever. Jeg tænker bare på, har du ikke et eller andet baglokale eller sådan noget, hvor jeg kan få lov til at ride din hale, hvis du forstår? Nej, det forstår jeg ikke desværre. Men køb en banantviske, altså en banan og en tviske, altså en og samme frugt, hvis du forstår. Mit speciale, det er nemlig at mutere frugter, og så sælge jødespray til fucking jøder. Fordi så kunne de lugte noget bedre under armene. Hov, det var forkert sagt, det der. Og det der, det var, at det er faktisk en jødedeodorant, men nazister tror faktisk, det er til at spraye den ned, så for at dræbe jøderne, men det er det faktisk ikke, fordi det er sådan noget til deodorant under armene, og så er det faktisk sådan noget til at dræbe jøder alligevel, og så er det sådan noget til under armene til jøder. Og almindelige mennesker kan også bruge det, altså. Efter en lang hjernedød pladeren fra København Orm, afbryder far Kanin. Jeg siger lige hallo, og lige et øjeblik, der er ingenting, der kommer ind på siden. Kålord, jeg skal have kålord! Som jeg sagde før, sviske, banantviske, så sælger jeg kun muterede frugter, så hvis du vil have din kålhoved, skal du købe det samme muteret med en anden frugt. Og så må du bare lige sige, hvilken det skal være. Og undskyld, et kålhoved er ikke en frugt, det er et grøntsag, dit idiot. Og det var faktisk bare selv, der sagde det, så det er sådan lidt sjovt, at jeg står sådan her og skiller dig ud for det, og sådan lidt. Pludselig mistede far Kanin besindelsen og trak sin kniv frem. Nu giver du mig fandme det kålord. Din fucking bøsse. Nej, nu kan det være nok. Bare fordi man er bøsse, behøver man ikke at høre for det. Det er simpelthen for meget. Efter den 3 sekunder lange og meget urørende tale fra København Orm, besluttede faren at trække sin kniv tilbage og erstatte den med en undskyldning. Billedsprog. Stik en bøsse ned, altså. Bøsser er jo også en slags mennesker, eller kaniner. Eller nu er du jo så en slags orm. Eller sådan noget, altså. Denne usædvanligt gode joke, som ikke var en joke, synes de var meget sjovt. Det grinte de så meget af, at de tiltrængte meteorer døde. Slut!